Der var ægte royal hjertevarme til aftenens prismodtager. En patient har skrevet i indstillingen om prismodtager. At have kræft er rimelig nederen. At være indlagt med feber eller for at få kemo er også ok stramt. Men så har vi Maiken. Ja, dagens absolute hovedperson var Maiken Hjerming, som modtog Kræftens Bekæmpelses hæderspris for sit utrættelige arbejde med kræftramte unge på Rigshospitalet. Flere af kræftsygeplejerskens patienter var mødt frem for at hædre hende. Jeg er virkelig stolt, og jeg er så glad på Maikens vegne, at hun får den, fordi det er så fortjent. Unge Maiken, som har været ramt af lymfekræft, var samtidig stolt blomsterpige, som også følte kronprinsessens nærvær. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.